Ja, så kører vi igen. Så er vi fucking i gang, mand. Og Kim, han har fået grækeren væk. Tillykke! Tillykke! Og vi er i mit sommerhus. Og der er ikke så meget at sige. Vi har ikke nogen penge, det er ikke noget mad, men vi har bakker. Og det er skidt. Bare roligt, det skal nok gå igen. Det er bare ikke så sygt. Det er det herovre, det sker. Kim, hvad har du set til din græker? Og en forsvar. Kommer ikke ind igen? Hvad siger du? Jeg optager en film, hvad siger du? Hvad siger du? Og sådan er det. Nå ja, så... Ja. Du skal ikke grave dybere. Nå, men jeg er oppe i slut herfra. Hvad står der egentlig? Der Jeans? står jeans, millennium. Det er... søndag den... Det var søndag. Nej, det er fredag. Det er fredag. Fredag den 18. Ja, det kan vi lige godt med. Den 19. tror jeg, det er. Nej, det er den 18. i dag. Det er den 19. Det er den 18. 19. i dag. Hvad er min mobil? Og vi ses derhjemme. Styr til kameraet.